Hej med jer. Så er det tid til, at vi skal lave lidt film igen. I dag der er det vores nyeste påfund, et soundsystem, som vi skal have puttet i en Skoda Enyaq. Det har vi har brugt noget rigtig god tid på for at få bygget ude ved en lokal snedker, vi kender ikke så langt fra os. Så man skal ikke lige se sættet. Det ser sådan her ud. Det er 2 match shopper. Det er en match forstærker. Og som sagt et rigtig flot kabinet, som vi har fået bygget ved en lokal snedker. Vi har valgt at bruge gennemfarvet sort MDF, fordi vi synes, at det giver en rigtig lækker finish. Så det er det, vi skal have lavet i dag. Og det kommer selvfølgelig til at passe i mange andre modeller, som f.eks. ID4 og Audi Q4. Og det gode ved de her matchforstærkere her, det er, at man kan selv få lov til at programmere dem, hvis man synes, man er lidt nørd til det. Og ellers så vil vi også vise dig, hvad vi gør, når vi har bilerne inde, fordi vi har valgt at investere i noget grej, sådan så vi kan lave en lydfil, der passer perfekt til bilen. Så, men det kommer vi til at se i løbet af i dag. Så yes, lad os bare komme i gang. Jamen, som I nok kan se, så har vi snydt lidt, fordi vi faktisk allerede har trukket kablerne. De er trukket pænt hernede langs siden, trukket op bag ved radiouniten, som ikke rigtig kan se, at det er. Det gode ved de sæt fra os er, at det er plug and play. Der er ikke noget kodning efterfølgende. Det hele det er bare sat i, og så virker det. Og her kan I lige se inden det er, at vi sætter selve shoppen i bagagerummet. Kablerne de er pænt trukket, sådan så de kommer til at være helt skjulet. De ligger hernede bagved. Så når først shoppen den kommer ned i sit perfekte hul hernede, så ser man faktisk ikke, at den er der, og heller ikke kablen. Tidligere i videoen der fortalte jeg om, at vi laver en lydfil til bilerne, så de passer. Så I ikke behøver at skal bruge en masse krudt på at sætte det op. I kan egentlig bare sætte systemet i, og så virker det perfekt i jeres bil. Og det har vi valgt at gøre, fordi vi synes, at det giver mest mening, når vi laver de her eftermonteringsløsninger her. Og måden man gør det på, det er, at man har sat en computer ind i bilen, og man afspiller nogle forskellige lydfiler i bilen. Det er nogle kliklyde og noget, der bare lyder som støj. Men det bruger computeren sådan til at analysere det hele med, hvordan højttalerne er i bilen. Og så laver den et program ud fra det. Og hvis man lige skal se, hvordan det er, så inde i bilen, der har vi sat en mikrofon op, som sidder, hvor det er dit hoved det er, når du kører, sådan så man får den bedste lydoplevelse. Og ja. Det gode ved de her matchforstærkere her, det er, at de forstærker også lyden i de originale højttalere. Det vil sige, at man får et helt nyt lydbillede i bilen, og det lyder virkelig godt. Så jeg kan kun anbefale at få sat sådan noget her i, hvis man er bare en lille smule glad for i sin bil og har rigtig god musik. Så følg linket, der er rundt omkring på de sociale medier, sådan så du også kan få sat det i din bil. Bare lige for at vise jer en lille smule om, hvad der sker, når vi laver sådan en kalibrering i bilen. Så det her det er så lige testet op, fordi ellers så virker det så ikke. Men I kan høre, at bilen siger nogle lyde. Og det bruger den simpelthen til at kan måle, hvor langt der er fra den ene højttaler op til mikrofonen i PT. Og så lave nogle forskellige, lave nogle forskellige målinger på det. Og så justere den højttaler ind på det. Så det er lidt sådan den måde, som vi gør det på, som vi synes fungerer rigtig, rigtig fint. Det var lige en kort video af, hvordan vi installerer systemet i bilen, og hvordan vi integrerer det, så at det ser rigtig fint ud og pænt ud i bilen. Jeg håber, I tager rigtig godt imod sættet. Vi har brugt meget tid på udviklingen af det, som alt muligt andet vi laver. Så hop ind på de sociale medier, hop ind på vores hjemmeside. Der kan I finde både priser, og I kan se både priser, hvis I selv vil montere det, og hvis vi monterer det for jer. Og husk, vi har 5 steder i Danmark nu, hvor vi kan montere det for jer. Så der er masser af steder, hvor I kan få det lavet.